M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine Wolfie make me hollow the moon. And you're a finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Frankenstylet. Glæder du dig ikke? Jeg glæder mig vildt meget. Det er Cleo. Glæder du dig ikke? Jeg glæder mig totalt meget. Gud ja. Glæder du dig ikke? Selvfølgelig har jeg glæden. Kan I ikke høre det? Frankie, har du ikke glæden om i morgen? Hvad sker der i morgen? Det var underligt. Forbindelsen røg vist. I morgen, Frankenstein, skal vi have taget klassebilleder. Og hvad så? Og hvad så? Frankie, du må ikke undervurdere, hvor vigtigt det er at få taget klassebilleder. Et billede varer for evigt. Ja, ligesom snemænd. Snemænd smelter da. Ikke, hvis de er lavet ordentligt. Nu slutter historietimen altså. Vi må i gang med arbejdet. Hvad skal vi lave? Pyjamas Party Modeshow! Vi er ligesom tvillinger. Bare rolig. Klokken er kun 8. Men vi skulle være der klokken 8. Nej, vi mangler at få taget vores billeder. Vent på os. Beklager, piger. Jeg skal videre til næste skole. Men vi har været oppe hele natten for at udvælge vores tøj. Vi må bare vente til næste uge, når jeg kommer og omfotograferer folk. Han kommer tilbage i næste uge. I næste uge? Men det betyder jo,